Denne sang Minecraft-lampe har været udsolgt flere gange, men mest fordi kunder køber to for at få det her look på værelset. Det er nemlig den her fede feature i bunden, som kan bruges til at montere den op ad væggen. Ligesom i spillet, har du mulighed for at putte batterier i og tænde den herfra. Bestil før du er for sent og få leveret med en til 2 dage.